Ved de store bakker og den grønne skov har teletubbierne det rigtig sjovt. En. En. To. To. Tre. Tre. Fire. Fire. Teletubbies. Så er der Teletubbies, så er der Teletubbies, så er der Teletubbies, så er der Teletubbies. Tingy Winky, Tingy Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Ho. Teletubbies. Teletubbies. Se. Hej, hej. Tingy Winky. Dipsy. La la. Ho. Teletubbies. Teletubbies. Hvor er Teletubbierne henne? Tingy Winky. Dipsy. La La. Ho. Oh. She. Oh. And Tingy Winky. Nej. Der er et barn eller to. Hej. Der er et barn, der løber ned en trappe. Hello, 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 Josie's Pops. Der er hendes lille søster. Josie, Dina, say hello. Hello. De maler vist potter. Come and have a look. My mommy decorates. Den er flot, den potte, de har lavet. Pot over there, yellow. Stick some sequins on. Vi får en potte hver. Flowers, and then it'll come out. Se, den har jeg det malet. Hvad skal jeg nu tegne? Nå ja. Jeg starter med at tegne en rund ring. Og så tegner jeg gul. Og tegner udenpå.
It looks like the sunshine. Og så tager noget mere gult. I like yellow. Det er flot, ikke også? The yellow coat is finished. I like cutting out her flowers. Nu har vi lavet den. Nu klipper vi glansbilledet ud. Det er en rose, den er flot. Hun er god til at klippe. Så limer de roser på hele vejen. Now we have to stick some sequins on. We've got gold. Se. We've got pink. We've got green. Dem har vi lavet. Det er ikke flot. Look, you can pick them up. De skal også på. I like them because they're really shiny. Bum. Sådan. Skal vi have nogle røde. You lick your finger. Og så skal vi have... Hvad skal vi have? Like this. Skal vi have nogle gulfarvede. Og så skal vi have blå. Se, den har vi lavet. Vi er gode, ikke også? Hej, hej. Og så siger de farvel. Hej, farvel. Hej. Igen. Igen. Nej. Et barn, der løber ned en trappe. Hej, hej. Hej, hello, hello, hello. Der er hendes lillesøster. My name's Josie. De maler vist på dig. Come on, come and have a look. My mom is... Den er flot, den potte, de har lavet. That pot over there, yellow. Vi får en potte hver. And then I'm going to stick flowers. Se, den har jeg det malet. Hvad skal jeg nu tegne? Nå ja. Jeg starter med at tegne en rund ring. Og så tegner jeg gul. We're going to do the yellow. We're going to paint it. Og tegner udenpå. I like yellow a lot. It looks like the sunshine. Og så tegner mere gul. I like yellow. Det er flot, ikke også? The yellow coat is finished. I like... Nu har vi lavet den. Nu klipper vi glansbilledet ud. Det er en rose, den er flot. Hun er god til at klippe. Så limer de roser på hele vejen. Now we have to stick some sequins. Se. We've got gold and we've got pink. Dem har vi lavet. We've got blue and we've got red. Det er ikke flot. De skal også på. Bum. Sådan. Skal vi have nogle røde. Og så skal vi have... Hvad skal vi have? Skal vi have nogle gulfarvede. Og så skal vi have blå. Se, den har vi lavet.
Vi er gode, ikke også? I've got glue on my fingers. Hej hej. Og så siger de farvel. Bye, bye. En dag i Teletoppeland havde alle Teletoppierne deres yndlingsting. Tinky Winky havde tasken. Tinky Winky taske. Dipsy havde hatten. Dipsys hat. Poe havde løbehjulet. Løbehjul. Men hvad nu det? Hvor er Lalas bold? Åh, nej. Åh, nej. Hvor er bolden? Lala har jo ikke bolden. Åh, nej. Bæv, bussemand. Hvor er bolden? Og så ledte de alle sammen efter bolden. Ja, alle skal lede efter bolden. Lalas bold. Lalas bold. Lalas bold. Lalas. Åh. Hej. Lalas bold. Lalas bold. Lalas bold. Fari, fari. Hvor er bolden? Jamen altså. Jamen, hvor er den? Bold. Nej. Hvor er den bold? De leder oppe, de leder nede. Toppierne er gode til at lide. Lalas bold. Lalas bold. Lalas bold. Lalas bold. Lalas bold. Ja, det er bolden. Det er bolden. Hurra. Hurra. Det er Lalas bold. Lalas bold. Hvor stort krav. Ja. En dag i Teletoppeland havde alle Teletoppierne deres yndlingsting. Dipsy havde hatten. Dipsys hat. Lala havde bolden. Lala har sin bold. Poe havde løbehjulet. Løbehjul. Men hvad nu det? Hvor er Tinky Winkies taske? Hvor er Tinky Winkies taske? Tinky Winky har jo ikke tasken. Nej! Og så ledte de alle sammen efter Tinky Winkies taske. Tinky Winkies taske! Hvor er den? Tinky Winkies taske! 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 Hvor er du? Taske! Vi har den ikke! Er det færdigt? Tinky Winkies taske! Tinky Winkies taske! Tinky Winkies taske! Tinky Winkies taske! Færdigt! Tinky Winkies taske! Åh nej! Tinky Winky taske! Åh nej! De leder oppe, de leder nede. Toppierne er gode til at lede. Taske!
Tinky Winky's taske. Tinky Winky's taske! Se! Tinky Winky's taske. Tinky Winky's taske. Tinky Winky's taske. Ha ha. Tinky Winky's taske. Ha ha. Tinky Winky's taske. Tinky Winky's taske. Ha ha. Tinky Winky's taske. En dag i Teletoppiland havde alle teletoppierne deres yndlingsting. Tinky Winky havde tasken. Tinky Winky taske! Lala havde bolden. Lala har sin bold. Og På havde løbehjulet. Løbehjul. Men hvad nu det? Hvor er Dipsys hat? Åh! Åh nej! Helt væk! Hvor er hat? Dipsy har jo ikke hatten. Åh nej! Hat? Hvor er hat? Og så ledte de alle sammen efter Dipsys hat. Dipsys hat! Dipsys hat! Og Dipsys hat! Der er altså ingen hatte her. Dipsys hat! Dipsys hat! De leder nede. Toppierne er gode til at lede. Dipsys hat! Se, det er Dipsys hat! Dipsys hat! Det er Dipsys hat! Dipsys hat! En dag i Teletoppiland havde alle teletoppierne deres yndlingsting. Tinky Winky havde tasken. Tinky Winky taske! Dipsy havde hatten. Dipsys hat! Lala havde bolden. Lala har bolden. Men hvad nu det? Hvor er Poes løbehjul? Løbehjul! Hvor er løbehjul? Po har ikke sit løbehjul. Åh nej! Poes løbehjul! Og så ledte de alle sammen efter Poes løbehjul. Poes løbehjul! Poes løbehjul! Hvor er du? Poes løbehjul! Poes løbehjul! Hvor er du? Vi kan ikke engang lide løbehjul. Poes løbehjul! Poes oppe, de leder nede. Toppierne er gode til at lede. Se! Poes løbehjul. Poes løbehjul. Poes løbehjul. Oppe i træet. Poes løbehjul. Poes løbehjul. Stort kram.
En dag i Teletoppeland havde alle Teletoppierne deres yndlingsting. Tinky Winky havde tasken. Tinky Winky, taske! Dipsy havde hatten. Dipsys hat! Lala havde bolden. Lalas bold! Og På havde løbehjulet. Løbehjul! Alle Teletoppierne havde deres yndlingsting. Yeah! Nu siger Toppierne farvel. Nu siger Toppierne farvel. Nu siger Toppierne farvel. Farvel, Tinky Winky. Farvel. Farvel, Dipsy. Farvel. Farvel, Lala. Farvel. Farvel, På. Farvel. Bø. Bø. Nej. Nej. Farvel, Tinky Winky. Farvel. Farvel, Dipsy. Farvel. Farvel, Lala. Farvel. Farvel, På. Farvel. Nu går dagen snart på hel, og Teletoppierne siger farvel. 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 Farvel.